Alle, der får bygget eller renoveret, ønsker sig den bedste leverance, de kan få. Og alle har en klar forventning til, hvad et godt byggeri er, og til det stykke arbejde, som håndværkeren og entreprenøren skal levere. Men det er temmelig uklart, hvordan vi sikrer den gode leverance, og hvordan vi gør den bæredygtig. Små, private og store offentlige bygherrer vil have svar på de samme spørgsmål. Hvordan bliver mit byggeri bedst muligt? Er håndværkerne kvalificerede? Lever arbejdet op til reglementer og love? Hvem kontrollerer og garanterer kvaliteten? Og hvordan sikrer vi os, at der bliver tænkt på helheden i vores byggeprojekt? Også i Næstved Kommune er man interesseret i at få den bedste byggeleverance fra lokale entreprenører og håndværkere. Det handler selvfølgelig om at få mest muligt kvalitetsbyggeri for pengene. Men det handler også om at kvalificere og ruste håndværksvirksomhederne i kommunen til at konkurrere om fremtidige byggeprojekter, hvor der stilles krav om f.eks. bæredygtighed. Hej Sara. Henrik. Velkommen til. Tak skal du have. Sara Gundelach Fergo er projektleder og udvikler i kommunens Center for Bæredygtigt Byggeri. Her har hun direkte kontakt med byggevirksomhederne. De overvejelser, som Næstved Kommune har gjort sig om en god leverance i byggeriet og om bæredygtighed, deler Sara Fergo gerne med branchens virksomheder. Hvorfor har Næstved Kommune valgt at fokusere på bæredygtigt byggeri? Det har vi, fordi i Næstved og i Region Sjælland for den sags skyld, der har vi rigtig mange mennesker, der er beskæftiget inden for byggebranchen. Og fremtiden, den ligger jo i det bæredygtige byggeri, så derfor vil vi gerne prøve at skubbe branchen i den retning. Og det gør vi blandt andet ved at etablere det her håndværkernetværk, som vi har i gang med nu i vores Center for Bæredygtigt Byggeri. Hvordan forholder I jer til, at der i fremtidens bygge- og renoveringsarbejder stilles stigende krav om bæredygtighed? Alle kommuner i Danmark har jo en eller anden form for forhold til bæredygtighed. Altså alle kommuner med respekt for sig selv har en klimaplan og den slags. Så derfor så tænker vi, det er en helt naturlig udvikling, som vi gerne vil være med på og skubbe på til i virkeligheden. Og vi vil også gerne på landkortet som en kommune, som arbejder meget seriøst med det her bæredygtige byggeri. Arbejder I med kompetenceudvikling i jeres center? Ja, vi har stort fokus på kompetenceudvikling i forhold til byggebranchen. Og konkret har vi skabt det her håndværkernetværk, hvor vi har omkring 20 virksomheder fra alle dele af branchen sat sammen, og som følger et fælles uddannelsesforløb. Hvad arbejder I konkret med i håndværkernetværket? Noget af det, vi gerne vil opnå med håndværkernetværket, det er jo, at de skal blive bedre til at tænke på tværs og samarbejde. Og mange af de virksomheder, vi har her i Næstved, er ret små, så hvis de skal kunne byde på større opgaver, skal de også blive bedre til at arbejde sammen. For eksempel ved at lave nogle former for konsortiedannelse eller mini-samarbejder på en eller anden led i hvert fald. Og det er noget, vi håber med, at de lærer hinanden bedre at kende, bliver mere trygge ved at indgå i den type samarbejder. Men også private, der vil i gang med et byggeri, gør sig tanker om den gode leverance. Om kvalitet, om gennemskuelighed i tilbud og udførelse. For når man er lægmand, så kan hele byggeprocessen virke kaotisk og fuld af faldgruber. Mediernes fokus på byggesjusk, fejl og mangler smitter selvfølgelig af på menigmand og giver branchen udfordringer med troværdigheden. Det stiller den private bygherre over for svære valg, når beslutningen om leverandøren skal træffes. Vidste du, hvem du skulle kontakte for at få lavet dit orangeri? Vi har fra starten af vidst, at det var et projekt, som i hvert fald var større, end vi kunne styre. Selve tankerne har vi måske gået og arbejdet med i op til 10 år eller sådan noget lignende, og vi har haft en arkitekt, som har givet os noget sparring undervejs, og der er ligesom sådan, at hovedlinjerne ved at være på plads, så vidste vi godt, at vi skulle finde nogle professionelle til at hjælpe os gennem den proces, der så foran os der. Vi har vidst, at det var et byggeri, hvor der skulle bruges nogle tømmer, og der skulle bruges nogle mure, og der skulle være noget VVS'er og andre ting. Men vi har i hvert fald også konstateret hen ad vejen, at der var nogle håndværkere, som vi ikke havde tænkt på, som skulle i brug her. Og det var så noget som at få sat grund af med landinspektør og i forhold til tag og sådan noget. Der var også nogle særlige kompetencer, som skulle efterspørges der. Og det vidste vi ikke, hvor vi skulle gå hen og hente. Og derfor så gik vi efter at finde nogle håndværksmestre, som vi havde en eller anden form for tryghed til, og ligesom udfordre dem, om vi kunne bruge dem i arbejdet. Og så fandt vi frem til den, som vi var
helt tryg ved at indlede det her samarbejde med. Som har virket som hovedentreprenør. Det har været hans opgave fra start til slut. Det kan godt være, at man starter fra bunden af igen, og så får noget til at hænge sammen. Er resultatet så blevet det, som I formulerede og som I forventede? Resultatet er nok en forbedring af nogle af de ting, som vi havde forventet. Der har været gode indspark fra diverse håndværkere og underentreprenører gennem forløbet, sådan så at 95% er måske sådan, som vi havde forventet det er, og de sidste 5% det er nok hvad skal man sige, kommet til hen ad vejen og blevet til nogle bedre løsninger end dem, vi nok stod med i første omgang. Hvis du kunne skrue tiden tilbage, var der så noget, du ville have gjort anderledes i den her proces? Det tror jeg faktisk ikke i forhold til byggeriet. Hvis vi skulle lave noget andet, jamen, så ville vi henvende os til den samme hovedentreprenør. Det har været gavnligt for projektet, at han har været der, og der er blevet trukket i trådene, og det var ikke os, der skulle skubbe på for at få tingene til at hænge sammen de forskellige håndværkere imellem. Fra private kunder og fra det offentlige er der høje forventninger til byggeriets fagfolk om kvalitet og sammenhæng i leverancen. Behovet for at tænke og arbejde med helheden i byggeriet og i leverancen vil være et helt centralt omdrejningspunkt for branchen i omstillingen til bæredygtigt byggeri.